Du skal lave sri lankansk kiribat. Kiribat. Milk rice. Milk rice. Det er lidt ligesom en fast udgave af risengrød, kan man kalde det. Men den er lavet med kokosmælk. Ja. Jeg har lige været ude at rejse en måned på Sri Lanka. Ja. Jeg tænkte, det ville være helt oplagt at tage noget varme med hjem, fordi der er simpelthen så koldt herhjemme. Så du giver den også gas på der kommer til at være rigtig meget chili og krydderier, og det kommer til at smage noget. Den, du snakker om, milk rice, det er i virkeligheden det, der står der. Ja. Det er en traditionel sri lankansk ret. Det er en ret, man spiser den første hver måned. Man spiser den måske også til en eller anden særlig begivenhed. Det kunne være en bryllupsstarter, eller man giver det også til børn som det første faste måltid inden eller efter modermælken. Ikke? Ja. Så det er altså en måltid, der betyder meget på mange måder, altså sådan traditionelt for dem. Ja. Man laver den ved, at man koger den med vand og kokosmælk og lidt salt og eventuelt lidt sukker, hvis man synes, den mangler lidt sødme. Ja. Men det er ikke en sød ris som sådan. Så former man den op, når den er kogt og har sat sig, så former man den op og skærer den ud i sådan nogle diamanter her. Det er sådan traditionen siger, ikke? Man skærer den i diamanter, det hører med. Ja, det hører med, at man serverer den sådan. Så serverer man det enten med noget sødt til, palmesukker, jaggery, som er det her, og bananer. Som er skåret over for denne her? Ja, men det kommer i alle mulige former. Små, store, firkanter, trekanter og alt muligt, ikke? Så bananer til. Eller også så spiser man den i den lidt mere stærke krydderudgave med en sambol, en chili sambol, der hedder kapta sambol. Og en fish curry, og der er smæk på. Og det du skal vise os her til morgen, hvordan man laver de her tilbehørsting, der er rundt til risen. Hvordan gør du det? Jamen, det er meget simpelt. Altså, der er 2 del vand, ikke? En del ris. Ja. Det skal bare over at koge, og så når det ligesom er absorberet i risen, så tilsætter jeg kokosmælken. Ja. Og så prøver jeg mig lidt frem, fordi ris er også forskellige. Ja. Altså, det kommer ind på, hvad det er. De skal overkoges en lille smule. De skal overkoges en lille smule. Lidt, kan man sige, risengrød. Ja, de skal være møre, men de skal heller ikke være udkogte fuldstændig. Men de skal være lidt overmøre. Ja. Og så kan man sådan forme dem, når den er kølet lidt ned, og så er den der, ikke? Ja. Men altså, står et smukt fad her, også krydderier og alt det der, som jo skal bruges til de her retter for det her. Altså Sri Lankansk køkken, det er sådan det baserer meget på kokos og selvfølgelig chili og en masse krydderier. Blandt andet roasted curry powder, sådan ret specielt, synes jeg, for produktning. Er ret specielt i forhold til almindelig karry, som man kender fra boller i karry. Alle de her ting, de kan jo få sig hjemme, og hvis man skal finde ud af, hvad det er, og hvordan man navigerer rundt i det her sri lankanske køkken, så kan man selvfølgelig gå ind på godtv2.dk og se opskrifterne herinde lidt senere på dagen. Vi vender tilbage til dig lidt senere, David, og det gør vi altså også i dag. Fokus på det sri lankanske køkken sammen med dig, David. Yes. Hvad er du i gang med? Jeg er i fuld gang med at lave den sambol, der hedder kapta sambol, en chili sambol, som skal serveres til risen. Og det jeg har gjort nu, det er, at jeg har taget tørret fisk, som hedder mollyfish, som er tørret tuneflakes fra Maldiverne. Og der skal man altså enten på nettet eller en speciel købmand, ikke? Ja, ellers skal man bruge en eller anden form for tørret fisk som erstatning, ikke? Så er der knust chili. Ja. En del fisk, lidt under en del chili. Limesaft, salt, og så skal det ned og ligesom mortes, og så får det måske knap 1,5 gange løg. Og det er sådan en slags dip, eller sådan en slags tilbehør? Det er sådan en tilbehør, ikke sådan en... Men skal jeg så ikke morte, så kan du fortælle om... Du morter, og så fortsætter med den der. Ja. Tunen, den skal lige marinere, helst en 20 minutters tid, før vi skal tilberede den. Ja. Og det er tun bare i store tern, så er der lidt tamarin og lidt lime på. Så kommer der lidt roasted curry powder. Og hvad skal det blive til? Jamen, det bliver sådan en stærk, djævelsk stærk fiskecurry, som skal serveres til risen. Så er der chili powder, og det må gerne være stærkt. Det skal være stærkt. Curry leaves, lidt bukkehorn, ikke for mange, så bliver det pillet. Bukkehorn, det er sådan en eller anden plantefrø fra en lille plante. Okay, så det er ikke noget fra, du ved, Ringenes Herre eller sådan et eller andet med... Nej, det er ikke sådan noget her. Nej, det er det. Så skal der frisk chili på. Ja tak, det skal jeg da love for. Ingefær, hvidløg. Ja. Løg. Og ruder man så bare det hele sammen? Og lidt salt. Og så skal det stå og trække? Ja, det er vigtigt at putte saltet på, så det trænger ordentligt ind i fisken. Der er ikke så lang tilberedning på. Så hvis man tilsætter det til sidst, når retten egentlig er tilberedt færdig, så er det kun sovsen, der spærer noget. Så har fisken ikke fået salt. Og så bare rundt med at lade det trække? Så skal det vendes rundt, og så får du lov at stå og trække en 20 minutters tid. Så bagefter ryger det op i gryden, og lige snurre lidt. Så hælder vi lidt vand på, og så skal det bare koge, indtil fisken er dejlig mør og gennemtempereret. Det er ikke en fin fransk ret med rusastek eller tun eller noget. Prøv at høre. Det er det eksotiske køkken. Du må spise med fingrene, og gerne må slubre, og det må gerne komme lidt ud over det hele, ikke? Nemlig. Det glæder vi os til lidt senere. Der er opskrifter på godtv2.dk. Ja, David, du er den sri lankanske kok denne morgen. Yes. Jeg har i hvert fald lavet sri lankansk mad. Kan du ikke lige forklare, hvad du har lavet? Og så vil jeg bare undskylde ved det samme, fordi jeg skal spise med fingrene. Ja, det skal det. Det er sådan, man gør. Okay. Og det smager bedre. Jeg har vasket det. Det er godt.
Det er milk rice, eller kitty bat, som man kalder det. Det er ris kogt med kokosmælk. Det er virkelig sjovt. Ja. Man gør bare sådan her? Man gør bare sådan der. Ja, så et stykke af risen, og så lidt af fisken, lidt af sovsen, og lidt af sambal, og så ind i gabet. Og det er stærkt, og det er krydder, og man spiser det altså til morgenmad, det her. Også på andre tidspunkter, ikke? Men det er helt klart morgenmad. Masser af energi, og så en masse proteiner, ikke, til at komme i gang på. Den er god. Der er noget kokosmælk i den her, ikke? Yes. Og så, det er også derfor, jeg har ikke puttet kokosmælk i fisken, som man ellers også... Altså, sri lankansk mad, det består oftest af noget med kokosmælk, noget med chili, nogle curry leaves og mollyfish og ris selvfølgelig, ikke? Men når der nu er kokos i den her, så er den mere sådan tør. En meget lidt yndefuld måde at spise på, men smager sindssygt godt. Ja, hvis alle gør det, ikke? Så er du udenfor, hvis du ikke deltager. Ja. Og så den der? Så er der den her, den er lavet på løg, chili, den tørrede fisk og lime, og sådan en slags tilbehør, som man bruger til alle mulige andre ting også. Man bruger også en, der hedder Looney Martis, som er uden fisken, men bare med løg og chili. Hvis man nu ikke kan lide den, så er det sådan set den samme opskrift. Er det for store bidder, jeg tager, eller er det ligesom Nej, det sådan her? Nej, ikke. Det er bestemt. Okay. Så er der også den søde variant, hvor man den samme ris, men serveret med palmesukker og plantains bananer. Og det er ligesom, måske så kan man bruge den som en dessert eller en dulmer herefter, ikke? Så der tager man simpelthen her, Ja. og så tager man lidt palmesukker på? Eller tager en lille bid, eller hvad du nu kan, ikke? Okay, det er virkelig... Sådan har jeg aldrig prøvet at spise før, vil jeg sige. Men det er fedt, og det er sjovt, og man kommer tættere på maden i hvert fald, ikke? Bare for at det ikke er noget, der har stået og bildt mig ind og tænker, står han idiot og spiser med fingrene. Så skal du også smage. Skal jeg også smage? Ja, det gør kokken aldrig. Men jeg kan godt tage din, ikke? Ja. Altså, jeg er ikke specielt god til det, fordi jeg er også... Du har sri lankanske rødder, du må kunne det. Det er rigtigt. Jeg prøver altid at deltage, men altså... Jeg ender tit med... Knivergang. Hvad hedder det? Knivergang. Det holder. Er det stærkt? Ja, men det er super lækkert. Den der skal man lige være lidt varsom med, medmindre man hedder Chili Claus. Men der er opskrifter på godtv2.dk, så kan du altså prøve at kaste dig ud i det sri lankanske køkken med fingrene. Tak for besøget, David. David, på det kom i over. Det er bare fordi, jeg synes ikke, Mikkel og Peter skal snydes for det. Tak. Du skal ikke have gaffel med. Det synes vi heller ikke. Vi har spist med fingrene hele morgenen. Du må gerne finde det. Jeg håber, I kan lide det. Og David, hvad var det? Den her, det var noget tun med? Hvad? Man kan bruge mange forskellige slags fisk. Det vigtige er, at det er en fisk, der bliver fast, når den bliver tilberedt. Det er tun, det kan også være en laks eller en anden stor makrel eller et eller andet. Men med, roasted curry powder, chili, frisk chili, løg, ingefær, curry leaves, tamarin, lidt lime, hvidløg, og så ryger det op i en gryde, og det er stort set det. Jeg spørger bare, tror I den opskrift skal med ud af sig? Ja, det er også det er ligesom at være på haven, ikke? Prøv at være fiske. Ja, det kunne godt være. Fantastisk, David. Super lækker. Tak. Opskrifter på godtv2.dk. Vi er her igen i morgen fra klokken 8, og så hele formiddagen. Vi ses.